Bolig og smageriet.dk. Få varmen, når Folketeatret.dk præsenterer den eksotiske musical von Scholten om den danske generalguvernør Peter von Scholten og slavernes oprør i Dansk Vestindien i 1848. Det er regeringens ønske om en gang for alle at få løst slavesituationen. Von Scholten er splittet mellem sin loyalitet over for konge, kone og fædreland og sin erotiske besættelse af mulatten Anna Hegaard og hendes krav om slavernes frigivelse. Våge Sandø har instrueret musicalen, der emmer af det varme Karibien med forførende rytmer og ørefaldende sange. Der er forpremiere for Klub Lorries medlemmer på Folketeatret.dk fredag den 19. februar kl. 19.30. Prisen er 175 kr. For O-billetter og 150 kr. For A-billetter. Prisen er inklusiv billetnetgebyr, men eksklusiv Post Danmarks ekspeditionsgebyr. Ring nu på telefon 38 38 30 60 for at reservere billetter.